forskere, deres mand var forsker, ja. Og deres søn er forsker. Og min svoger var forsker. Ja. Er forskere sådan nogle verdensfjerne nogen, der kun kan tænke på forskning? Nej, det er det slet ikke. Nej, min mand havde så varmt interesse for livet i det hele taget. For han var så umådelig menneskelig og dybt interesseret, både i litteratur og i kunst og i mennesker. Ja, det var han. Det var han ikke, men selvfølgelig var hans dag optaget med forskning. Jeg tænker på, de har aldrig prøvet at leve et familieliv, hvor deres mand arbejdede fra 9 til 17. Nej, det var længere arbejdstid. Han arbejdede til, dengang spiste man middag kl. 6. Og så, når klokken var 8, så kom der en medhjælper, en af hans medhjælper, som han havde arbejdet med også dagene. Det var en lange år, professor Rosenfeldt og dr. Rosenthal den tid der. Og så arbejdede de til klokken, den var 10:11, kom de ind i mellemtiden og drak en kop te ind hos mig. Og så var det i hvert fald det klokken 10. Men kendte ikke til det at have. Det var meget sjældent. Dog tror jeg ikke, det skete lørdag aften altid. I hvert fald ikke søndag. Men efterhånden, som børnene kom, fik deres mand nogensinde tid til at beskæftige sig med børnene? Jo, det gjorde han, for så var der dage, så kunne der ske, der kom en dag, og så gik han helt op i det. Og så læste han for dem, og så fortalte han dem, at han elskede de islandske sagaer. Dem gik han meget op i. Og der læste han det højt for børnene, og han læste digte for sig, og da de blev større, og Goethe, og holdt han så meget af Schiller. Og sådan, så læste han også Andersen. Han læste højt for dem. Men meget de islandske sagaer, dem elskede han. Ja. Var han praktisk, så han kunne hjælpe med noget hjemme? Åh, han var så praktisk, som man selv siger. Han kunne næsten bygge huset. Så når håndværkerne var der og byggede instituttet, eller gjorde, så var han med hele tiden. Med at se på, hvordan det var. De sagde, altså, han kunne jo egentlig godt bygge huset. Nej, han var meget praktisk, og han reparerede altid, hvad der var noget i huset. I hvert fald så længe vi var unge. Senere fik han jo så meget at gøre, at det ikke var. Der var der også så mange folk på Carlsberg, der hjalp os. Ja. Hvordan lærte de Niels Bohr at kende? Jeg lærte ham at kende, fordi han var studiekammerat med min bror. Han var matematiker og min bror. Og som Harald Bohr var også matematiker. Og der fortalte min bror mig om dem. Og så blev jeg inviteret ind til dem, til da min tårte, min doktor, min svoger blev doktor, var jeg der første gang til en middag. Han blev tidlig doktor, Harald Bohr, han var hurtig, ja. Og min mand var langsommere med sit arbejde. Men så senere var de på besøg nede hos os i Slagelse. Og vi havde dejlige hjem, og vi samlede os, da børnene gik i skole, mine brødre gik i skole, samlede krankmaraterne fra Sorø Akademi. Og nu samlede vi altså de studiekammeraterne og de gode venner, og der lærte jeg ham så at kende. Og så blev vi efterhånden forlovet, ja. Hvad er det for et hjem, de kommer fra? Ja, min mand var apoteker i Slagelse. Deres far? Og min far var apoteker i Slagelse, ja. Og det var et af disse gamle apoteker, som der var nogen af ude over landet, hvor man ejede dem selv, altså det var ikke statens. Og dertil hørte der et stort hus og en dejlig have, meget dejlig have. Og der boede vi lige indtil 1912 eller 14, så solgte min far, der flyttede til København. Så mine børnebørn har desværre ikke oplevet det, egentlig heller ikke mine børn. Ja. Det skal have været sådan en dejlig have, fortalte ja, de forleden dag. Ja, det var en så yndig have, og den var kendt for at være så yndig. Altså der, nu, jeg synes, når jeg tænker på den, var den en drøm med alt det forskellige, der var. Alt frugt, og der var smukke rosenbeder, der var sjældent træer, og der var legeplads, og der var krokketplads, og der var nødallé. Og der spacerede jeg med min forlovede, ja. Og der var gange. Nej. Men der var ikke gymnasium i Slagelse dengang, vel? Det var der nemlig ikke. Så måtte nøjes med preliminæreksamen. Det var der fra en Brandrup skole. Og så kom jeg til København senere og gik på saleskursus. Der havde jeg også først været på et husholdningskursus i Aarhus. Men derfra kom jeg så til København og boede i København. Og gik så og studerede der og læste hos alle. Det hed faglæringseksamen.
Blev de faglærerinde? Nej, for det var, da jeg blev forlovet, så brugte man den gang, så brød man af. Og så synes min svigermor også, og så synes mine forældre det, så nu skulle vi være hjemme lidt, før jeg rejste helt væk. Og derved også gjorde det, at jeg blev brudt af, at jeg synes, jeg måtte bryde studiet af, og så være hjemme det sidste år, og før vi blev gift. Hvordan var den familie, de kom ind i? Meget, meget, holdt meget, meget af min svigermor og af min svigerfar. Og jeg havde den glæde, at min mand var længe om at gøre det, vi må sige til min svoger, om at gøre det arbejde færdigt, bevidre arbejde. Men han fik sin doktor, fik sin disputat skrevet færdigt. Og der kom min svigerfar ind og i stuen, hvor vi sad, det var ude i Brigade Kirurgisk Akademi, og vandrede ind og ud med sådan et smukt smil. Kunne se, han sagde egentlig ikke noget, han bare kiggede og var så glad for at se, at Niels var blevet færdig. Og så gik jeg hjem, jeg boede ude i Nyboder hos en fru Bager Schmidt, og så næste morgen, da jeg mødte min mand, så var min svigerfar død. Og det var jo forfærdeligt svært. Og så rejste min mand det næste, eller jeg kan ikke huske nøjagtigt, hvornår, men temmelig snart derefter, på et Carlsbergfondlegat til England til studierejse. Det er dejligt, og der havde han en dejlig, dejlig tid, altså i England, og først i Cambridge, og så i Manchester hos Rutherford. Han traf Rutherford dernede, og derved kom den store oplevelse i hans liv der, at han kom ind på de problemer, som optog ham resten af hans liv. Og han kom op til Manchester og var hos Rutherford. Og Rutherford havde lige der fundet i sin eksperiment og opdaget atomkernen. Og det var jo de problemer, der kom ind på, som min mand beskæftigede sig med resten af sit liv. Altså som han stadig beskæftiger sig med på instituttet og finde frem til små dele. Lige så snart han kom hjem fra England, så giftede vi os. Og så fik vi en lejlighed i København, Sankt Jakobsgade. Og hvis så havde boet der et år eller to, så rejste og fik han en stil, kom han bag rødder for at overtage en stilling som lektor i Manchester. Og så rejste vi der, og så boede vi der i to år, det var under krigen. Det var fra 14 til 16. Og der havde vi også en dejlig tid, vi holdt meget af at være der. Ja. Men deres mand ville hjem igen? Ja, han syntes dog, og han holdt meget af Københavns Universitet. Han havde jo minder der fra sin far, som også hans far, som var videnskabsmand. Og han tænkte på de gamle venner. De mødtes nemlig, de havde en kreds, der var William Thomsen og Høfding og professor Christiansen og min svigerfar. De mødtes en hver anden fredag, tror jeg, når der ikke var videnskabernes selskab. Og så sad de og diskuterede. Og så fik de to unge sønner lov at være med. Og det havde altid været sådan en oplevelse for dem. Og han tænkte tilbage. Han havde meget stor kærlighed til Københavns Universitet, og lod sig derfor ikke let friste til at flytte hjem, flytte væk fra København. Ja. Trods mange tilbud om det. Ja, det er klar over. Igennem. Ja. Ja. I 1920 blev deres mand leder af det, der i dag hedder Niels Bohrs Institut. Ja. Hvordan blev det institut til? Det blev til, altså der var ingenting for ham at arbejde på. Det fandtes, og han havde kun et værelse inde på læreranstalten, hvor han kunne skrive, altså ikke sætte noget i gang. Og det følte han forfærdelig trang til, for der var så mange problemer, de gerne ville prøve at de kunne løse lidt af, eller komme lidt til bunds i. Og så var hans meget trofaste gamle venner på skolen, Åge Balem og Albert V. Jørgensen, og Carl Johan Bekelsen, de tre, jeg ved, om der var andre, som startede en indsamling, som så samlede ind en sum, hvorfor de købte en grund, fik lov at købe en grund, der i Fælledparken, der ved hjørnet. Og da så grunden var der, så blev kommunen også interesseret og universitetet, og så blev der bygget, givet tilladelse til at bygge et institut. Men han får jo hjem, livet igennem fået meget stor hjælp fra de forskellige fond, der findes først og fremmest vores eget Carlsbergfond. Det har jo været nogle mådelige støtte for ham livet igennem. Men så også de store amerikanske fond, Rockefeller, Ford Foundation. Der kom jo mange udlændinge til instituttet i de år. En meget
morsom tid, tror jeg, for instituttet der. Det begyndte alle de problemer. Der var fra alle nationer, faktisk. Og der var japanere blandt andet. For den allerførste dag, kan jeg huske, professor Takamine. David. Og siden der har der altid været japanere på instituttet, der har studeret. Og der har vi fået så stor tilknytning til Japan egentlig. Det var også drejet sig også om Indien. Der var også mange fra Indien, og så der kom vi også dem nær. Og Kina kom senere til, men det var mere lidt senere, på siden det begyndte. Der skal have hersket en helt speciel atmosfære på det institut. Der var sådan en netop, og det var også forkendt for. Og derfor kom så mange, for der kunne man frit diskutere. Der var ikke noget lukket. Alle diskuterede, og de spøgte, og de lavede så mange. Og der kom også de to russere, Gamma og Landau, og de var fulde af spøjer, og lavede som komedier over fysikken, eller sådan noget, lavede Faust over, sat over med alle rimmerne på, med fysik, fysiske problemer osv., da der skulle være en lille sammenkomst, altså. Margrethe Bohr, har de forstand på atomer? Nej. Så deres mand prøvede ikke at diskutere sådan noget med den? Nej, det gjorde vi ikke. Nej, det gjorde han ikke. Deres mand blev jo med tiden æresdoktor i en mængde lande og fik en masse æresbevisninger. Ja, var de altid med ham, når han fik overragtige ting? Ja, det tror jeg var tit med. Det tror jeg var. Det var ikke altid, da børnene var små. Hans første rejse til Amerika, det var i 1924, kan jeg huske. Men der var børnene små. Og jeg kan huske, da han kom hjem derfra, han havde givet en række forelæsninger derovre. Og da han kom hjem, der sejlede man jo. Og jeg mødte ham nede ved havnen dernede. Og så kom hans bagage, det var sådan nogle store kasser. Og jeg tænkte, hvad i alverden er det, der var med? Så var det dresiner til børnene. I Amerika havde man jo nyt legetøj, som vi ikke havde her. De havde altså været så fyndt, som har sådan noget. De her, de kører på, de rutsjer frem og tilbage. Mm. Og det var meget spændende for dem, de havde det. Hvad havde han med til dem? Det kan jeg ikke huske, da han havde til med det hele. Han havde sig selv. Det var også det vigtigste. Ja. Men de har rejst meget med deres mand. Ja, det har jeg. Vi har rejst meget, så efter årene, da børnene voksede op, så var jeg altid med. Og der har vi rejst meget. Der var det jo først, vi i 34 i Rusland. Og det var en stor oplevelse også første gang at se Rusland. Den største oplevelse af rejserne, det var den lange rejse rundt om jorden. Og det var i 37. Ja. Og der rejste vi som sagt over England og så til Amerika. Der var vi i 2 måneder. En måned i østen og en måned i vesten. Og så var vi til sidst også den sidste måned i Californien, i Berkeley. Og derfra sejlede vi til over Hawaii til Yokohama. Og det var også en spændende tur, en spændende at se Hawaii. Men vi længte jo efter at se Japan, som stod for os som et eventyr. Og det var det også. Og der blev vi så modtaget af alle de japanske venner, som havde været der, og den danske konsul var der. Og det så der var vi i 2 måneder. Og rejste. Først var vi en måned i Tokyo, hvor min mand holdt en række forelæsninger. Altså. Og så rejste vi videre rundt i landet, hvor han også holdt nogle engelske forelæsninger, og så alle de gamle monumenter, og så alle de dejlige templer, og så der var så meget dejlig kunst, og der kom. Og japanerne jo rørende, vi så sådan rigtig smukke malerier, eller der forundrede dem. Så sagde de, ja, altid var vi parat at sige, vi har jo lært så meget af Kina. Det havde jeg også. Det var altid så smukt, ja. Og da vi så havde været der, så sejlede vi fra Nagasaki. Der rejste vi igennem det, der hedder Inland Sea, som er meget smukt der. Og så forbi ender man nede ved Nagasaki, nogle bjerge der, som var fulde af vilde azaleer. De var så skønne på den tid, det var så foråret jo. Og så rejste vi til Shanghai, sejlede til Shanghai. Og så var vi i Kina en måned, hvor min mand også holdt nogle enkelte forelæsninger. Men vi så altså Kina noget mod syd nede i Hangzhou, noget dejligt. Og Nanking, det store monument for Sun Yat-sen, var der. Jeg ved ikke, om det stadig er der. Og så var Peking jo den skønneste by, man kunne tænke sig. Af monument, et gamle monument, det var skønt, altså dejligt, dejligt. Der var én gang, hvor de ikke kunne følge deres mand.
hvor de ikke kunne rejse sammen. Og det var, da de måtte flygte til Sverige. Ja, det er rigtigt. Nej, der kunne jeg ikke være med. Nej, nej, det kom jo altså hele 30'erne der, ret meget hurtigt, sådan efter vi var flyttet ud på Carlsberg. Sådan, der begyndte det jo nede i Tyskland og ruste op så voldsomt. Og der, så var det, min mand havde meget hans tid gik med at prøve at skaffe stillinger til de mennesker, der gerne ville flygte derfra og sikre sig at komme ud af landet og kunne anbringes i England. Og det var mange gange meget, meget dygtige mennesker. Det var folk med meget glade for at få både i Amerika og i England. Men altså, det var stort arbejde, men der er noget komiteer her for sammen, og nogen blev her enkelt, i hvert fald for en midlertid, indtil de fik en stilling et andet sted. Og det foregik jo det meste af 30'erne, indtil krigen gik. Det var stort arbejde i de år, indtil krigen begyndte. Allerede i begyndelsen af besættelsen, var der da ikke bud efter deres mand fra England? Jo, det var der. Det var der som end lige straks. Var der bud fra Amerika efter ham også. Og det så kom der så et hemmeligt bud derfra. Fra det første var åbent bud fra ambassaden, og siger, at han endelig kommer over straks til Amerika. Men der sagde jeg, at han sagde, nu bliver han blive, men når han blev der, og så sagde han nej til det andet. Så, for det var arbejdet altså på den store atomkraft. Og det var, de arbejdede jo på over i Amerika. Og så fik han bad, at de ham kom over til England, hvor de jo også arbejdede på det. Men når han sagde nej, så var det fordi, at man underhånd også fra Udenrigsministeriet havde sagt til ham, at hvis han rejste, var det svært med migranterne. Så før de var ude, tog han ikke rigtig rejse. Så de blev aldrig, så kom vi også til Sverige og andre steder. Og de bragte egentlig en vældig opsving. Både videnskab og mange ting rundt, både i Amerika og alle vejen, de mange fremragende mennesker, der kom ud af Tyskland dengang. Ja, det er vildt tit om. Men han, jeg vil da sagt, at han, derfor blev vi til det sidste øjeblik her i landet. Og der var von Dartel så venlig, der var med den svenske ambassadør, og kom ud til os en dag, og sådan underhånden sige til os, han kom ud og drak te hos os, meldte sig, og sagde, ja, nu er der så mange, der flygter. Han sagde ikke lige de ud, du skal flygte. Men forstod nok, at nu blev det svært. Ja. Det var da jødeforfølgelserne begyndte i Danmark. Så havde bedst fået ordre til først og fremmest arrestere min mand og min svoger. Fordi de var kendt som antinazister, for uden at de havde en jødisk mor. Det tror jeg ikke spillede så stor rolle for Hitler, for han lavede jo for øvrige regler her, at dem, der var gift med arier, de rejste folk ud på pas. Hvordan kom de til Sverige? Ja, en lille fiskerbåd, ja. Var de alle med, deres mand og der børnene? Nej, min mand og jeg ikke kun. Børnene kom for sig selv op ad kysten, og der venner der hjem. Det var det svært. Jeg blev derfor i Limhamn. Min mand tog straks til Stockholm, men jeg blev i Lund hos venner der, og ventede til børnene var kommet, og det var nogle frygtelige dage, indtil de var kommet over. Inden man var sikker på, at de kom over. Så kom de altså i ugens løb. Men min mand tog straks op til Stockholm, ja. Og, deres, og der var han talte og fik lov at tale. Først talte med Günther, udenrigsministeren, og så fik han foretræde hos kongen, og spurgte om ikke kongen så ville sige, at jøder var velkomne i Sverige. Jamen det ved de jo, sagde kongen, det er de da. Han ville ikke deres majestæt sende ud, og det gjorde han så venligt så. For det var en vis tryghed, ja. Og så boede vi jo i Sverige, min mand kom så videre, med en lille bombemaskine, som det hedder, hvor han der var besvimet, fordi han faldt, den for masken faldt af ham. Så den måtte gå lavt, flyveren jo. Og det var farligt, fordi de forfulgte dem jo. Men han landede dog, ganske vist bevidstløs, men landede altså i Skotland. Det var simpelthen iltmangel? Det var. Iltmangel? Ja, for iltmangel, ja. Ja. Men hvor længe var deres mand i Sverige, før han kom videre til England? Det var vist omtrent en uge, inden de lykkedes at komme ud til lufthavnen i sikkerhed. For der var så umådelig mange spioner, ja, tyske spioner i Sverige. Ja. Og så boede vi, og vi boede også hver sit sted, for han blev sådan anbragt et sted om natten, hvor det var sikkert, at der var nogle europæer. Der var jo også nogle fra den danske modstandsbevægelse, som vi mødte, og de tog sig jo så venligt af det der.
Vil det sige, at deres mand flere gange prøvede at komme afsted, ja, og det mislykkedes? Ja, jeg måtte tage tilbage. Altså fra lufthavnen? Der var nazistiske spioner, der var nazistisk på flyvepladsen. Og hvor længe var deres mand i England, før han tog til Amerika? Ja, der tog han jo frem og tilbage. Og der var jeg jo kun i forbindelse med ham igennem ambassaden. Og de sendte breve gennem ambassaden, men det var alt sammen censureret. Så hvad de egentlig gjorde, og hvad jeg kunne, det vidste vi ikke så meget. Vi vidste, at de havde det godt. Efter flugten, der fik deres mand brev fra en russisk forsker, som tilbød ham at komme til Rusland. Ja, det var vores gamle ven Kapitsa, som var egentlig var en ven fra Kæmpe på tiden. Og så skrev han til min mand, at han var velkommen, han havde hørt, som var flygtet, og hans familie var velkommen i Rusland, skulle nok skaffe ham gode arbejdsvilkår. Og det gik jo selvfølgelig gennem Madame Collon der i Stockholm, og videre til den højeste censor i England og i Amerika. Men svarede tilbage, at nu var han i England, men han håbede, at når krigen var overstået, ville man igen kunne tage det internationale samarbejde op. Men dette brev, det var lige ved at volde ham vanskeligheder. Ja, det ville jo gøre ham store vanskeligheder, da Churchill blev vred over, at Roosevelt egentlig sympatiserede med den tanke. Min mand var den store bekymring derovre, var, hvad skal der blive med den stærkeste af landene, med denne umådelige stærke kraft, rustninger, man kan ruste op og gøre, ødelægge hinanden. Og derfor gik han ind for, om de allierede kunne tale sammen, alle sammen åbent om, hvad kan man gøre for at forhindre det? Og det var Roosevelt, som han fik adgang til gennem en ven, gamle ven, Josef Frankfurter fra Supreme Court, som var en ven af Roosevelt, og som også kendte min mand. Og derved fik han adgang til at kunne tale med præsidenten. Og han var interesseret i det. Men min mand sagde, at Churchill ville ikke, var ikke rigtig indstillet på det. Og så sagde Roosevelt, at jeg kan sagtens overbevise Churchill, når vi nu mødes i Quebec, men det kunne han ikke. Og tværtimod, så blev Roosevelt helt, Churchill blev lidt forskrækket. Og så var det, han sagde, at det var, kan man stole på ham? Han havde fået brev fra en russer. Så det var helt et øjeblik, men så gik de alle, både fra den engelske ambassade, som var der over, og her, det faktisk alle. Andersen, de gik ind for min mand og sagde, at det var der ikke slet noget problem om. Da Churchill efter krigen var i Danmark, blev det så glattet ud mellem deres mand og Churchill? Ja, det gjorde det egentlig, så talte de altså sammen. Men han kom aldrig til at synes, han ville ikke forstå, at det kunne russerne lave, og det kunne alle lave. Men han interesserede sig for krigen, og det interesserede ham ikke, de fredens problemer, og hvad der skulle komme efter. Og han ville som sagt slet ikke tro på, at de kunne lave det alle steder. Men det var ikke så mærkeligt, hans tanker måtte. Det var, han vandt jo krigen for os alle sammen. Og det følte, at han måtte jo koncentrere sig så kolossalt om det. Men det lå også dybt i hans sind, at det var hans interesse, ja. Men her havde de talt de ret sammen. Der var på besøg, og vi var ude hos majestæterne på fredens på at spise frokost med ham. Og de talte ret sammen. Men derfor var han alligevel ikke enig med ham. For jeg kan huske, min mand sagde, det sidste han sagde til ham, think again, dear friend. Efter krigen i 1950, der appellerede deres mand gennem et åbent brev til FN. Hvad var det, deres mand ville? Ja, han ville have det, at man skulle forstå, at det kunne blive en ulykke, hvis alle begyndte at ruste op med atomvåben. Og derfor, at man skulle tale sammen. Og det kunne kun gøre, hvis man først og fremmest de allierede der, skulle vi da have ønsket det. Men, og det kan jo kun gøres, at hvis man bliver enige om at sige, at vi ruster, vi bruger det ikke, vi ruster ikke ned. Kan jo kun gøres, at man har adgang til hinanden, at man kan tale sammen, og man har tillid til hinanden. Og det kan jo kun gøres igennem det, der hedder en åben verden. Var det en skuffelse for deres mand, at hans åbne brev ikke engang kom på dagsordenen i FN? Ja, det tror jeg på en måde, det var. Han havde troet, at Tryg for Liv ville interessere sig for det. Men det var det altså ikke. Det gjorde det ikke. Og deres mand var jo altså faktisk bange for, at atomkraften skulle blive misbrugt. Ja, han var bange for rustning. Ja. Jeg ved ikke, om han blev bange, ellers var bange på, han var bange for, at landet skulle konkurrere om oprustning. Og det er jo også faren. Og derfor må det jo også have været hårdt for ham, at man kastede bomben.
Er han? Ja, det var også. Det gjorde ham også ondt. Det gjorde vist alle, i og for sig alle ondt, men det var jo det store foretalerne ville de gerne have. Der var også meget store diskussioner om det derovre blandt dem, videnskabsmænd og politikere, om de kunne have kastet den på en ø i Stillehavet og demonstreret. Men så blev altså der vedtaget at kaste den, og det var selvfølgelig en frygtelig ting, ja. Og frygtelig for japanerne, frygtelig der. Det er en frygtelig ødelæggelse, ja. Synes de, det er rigtigt, at man skal have folkeafstemning, om man skal have atomenergi eller ej? Ja, det har jeg aldrig forstået, fordi jeg kan ikke forstå, hvor man kan have nogen mening om, hvis man ikke kender til tilstrækkeligt til farerne og fordelen og farerne, om man så må sige. Ja, så jeg har aldrig forstået det med at tage folkeafstemning om det. Og man tænker jo tit ud i fremtiden, hvad vil folk gøre om 1000 år eller om 200, 300 år, hvis der ikke er mere olie eller noget. Ja, der kan godt blive store problemer for menneskeheden, når man tænker på det frem. Ja. Men så vil jeg gerne høre lidt om deres tid i æresboligen på Carlsberg. Ja, det var jo nogle dejlige år. Der havde vi det jo dejligt. Det var et dejligt hjem. Og så kunne man samle så mange. Og det var min mand så glad for, fordi der var så mange, der kom til disse kollegier og møder og studerede. Og det knep med at have dem alle sammen på villaen, i villaen på Blejdomsvej. Fordi så måtte man dele op. Der var både matematikere, der var kemikere, der var fysikere. De var alle interesserede i problemer der dengang. Og nu kunne vi pludselig have dem alle sammen. Det synes min mor var som min mand, så elskede sammen med dem alle sammen. Så der var den store hal derude, hvor vi kunne sidde, og så kunne vi lige sige, kom blot alle sammen, ja. Og kunne ikke sidde 100 mennesker nemt. Man får jo mange gode venner igennem videnskaben, fordi det er så internationalt der, så man får venner overalt i verden. Så der kom de fra. Der var som sagt, der var Nero på besøg. Der var dronning Elisabeth kom en gang, hvor hun var på statsbesøg og skulle se Carlsberg. Og så hun bryggerierne først, og så kom hun over og prins Philip over og fik en forfriskning hos os, sammen med det danske kongepar og prinsesse Margrethe, ja, som hun dengang var, ja. Og ja, var der ellers været statsoverhovedet, og så den var svenske der altså, konge. Så, hvad? Den svenske konge kom tit. Den svenske konge, ja. Han var en god, han kom, når han kom ned til Danmark. Da han blev æresdoktor, der havde vi middagen på Carlsberg for den, ja. Da den svenske danske, konge... Det svenske kongepar. Altså, ja. Da den svenske konge blev æresdoktor? Ja, den svenske konge blev æresdoktor. Holdt de der middagen? Ja, vi var middagen var på Carlsberg. En stor del af deres liv, det var Tisvilde. Ja, det var det. Der tog vi jo ud altså på weekend. Altså sommerhus. Og det fik vi allerede i 1924, da min mand fik Nobelprisen, der købte vi det. Og der lærte vi jo en kris, en helt anden kris at kende. Vores nabo var William Scharf, som blev en meget god ven, han og familien. Og så var der Jules Poulsen, og der var Håen Møller, og så boede Seedorf nede ved bakkerne, hvor vi først havde boet for og lærte dem at kende der. Og det var sådan en gruppe af kunstnere, der boede derude, og vi kom sammen der. Og Scharfs havde et stort atelier, hvor de kunne samle os alle sammen, ja. Og det var meget, meget hyggeligt i Lundene, ja. Og gode venner, meget gode venner der, ja. Og der lærte det har været en stor rigdom livet igennem at lære de kunstnere at kende. De har jo altid selv holdt dem lidt i baggrunden, eller meget i baggrunden. Ja. De har sørget for, om jeg må sige, at hjemmefronten var i orden. Ja, hjemme, men, ja. Men der er alligevel et sted, hvor de er trådt frem selv. Og det er, hvor det drejer sig om ting, der skulle gøres for Israel. Og det har været min store glæde på mine gamle dage, kan jeg godt sige. Da jeg mistede den sorg, ikke sant, da min mand døde i Berlin, så har det jo været en stor ting for mig. Der var jeg allerede begyndt at lave noget for Anne Franken sammen. Hvad gik de penge til? Til en skole. Den skole lå nord for Tel Aviv, altså det, mellem Tel Aviv og Haifa. Og jeg besøgte den en gang, for vi var dernede. Vi var dernede vi var der to gange på besøg i Israel. De prøver også at samle penge ind til det gamle hospital i Jerusalem, ikke? Jo, det er det fjerde dæk. Det er jo et hospital, der er i gang, ikke? Jo. Hvorfor skal der så samles ind til det? Fordi de er ikke færdige. De er jo i færd med at bygge det. Det var jo en erstatning for et gammelt, der blev bygget i 1902. Og som har været en uvurderlig støtte for Palæstina og senere Israel. Det var det eneste, der var dernede.
og det var nu så færdigfærdigt. Hvorfor er de så interesseret i Israel? Ja, det var, man havde jo interesse, de stakkels mennesker, ikke sådan, der kom der og måtte være et sted og måtte bo et sted. Det er jo svært at bygge op et land. Svært at komme ned, ikke at være rigtig velmodtaget, altså. For det kan man jo ikke sige, de var araberne. Og så må de prøve det og gøre det så godt som muligt. Og man må håbe, det ender med fred med begge parter, med en virkelig fred. Og det er jo... Det har været svært. Deres mand blev Nobelpristager i 1922, ja. Og deres søn Åge Bohr blev det i 1975. De var med ved begge lejligheder, ikke? Jo, jeg var med ved begge lejligheder. Hvordan følte man det? Det var en smuk oplevelse, ja. Ja, det var meget dejligt en anden gang også. Det var en smuk oplevelse, ja. Det var en stor oplevelse for en, ja. Og en dejlig ting at få, ja. Jo, for det er jo helt usædvanligt, ja. To i den samme familie. Ja, det var lykkeligt. Jeg var også glad på hans vegne. Han var jo med min mand i Amerika hele tiden og arbejdede på de samme problemer. Også. Ja, under krigen. Ja, ja. Jeg var med under hele krigen derovre, men derovre. Det var en stor ting for mig, ja. At der var en med ham. For det var jo også en anstrengende tid for min mand der under krigen. Sådan at rejse rundt fra sted til sted og se til tingene, og så til England og reparere, og så tilbage igen. De mistede en søn? Ja. Det var i 1934. Og det var jo selvfølgelig en forfærdelig stop for os. Han var lige blevet student. Og vi stod ude i hallen i Carlsberg og talte om, hvad han nu ville stå, fordi min mand skulle afsted ud og sejle, nemlig. Det var der, hvad han havde mest lyst til. Og der ville han så frygtelig gerne besøge nogle venner i Schweiz. Men han ville så gerne gå til fods ned gennem Tyskland. Og det havde han sat sådan i hovedet, må man sige. Og så blev min mand så bange og sagde, at det beder jeg dig om ikke at gøre. Fordi hvis de spørger dig, hvis de opdager, at du hedder Bo, kan du komme ud for vanskeligheder, for vi er kendt som antinazister. Og så fik han min mand til sidst overtalt ham til at gøre det. Og så sagde han sådan i sidste øjeblik, vil du ikke med ud og sejle med mig? Jeg skal ud og sejle nu. Jo, så fik han alligevel lyst til det, synes han. Og mærkede, at min mand var så ked af det. Og så sejlede han med, men det var med Kiewicz og Bjerg og Holger Hendriksen, der sejlede sammen hvert år og en uges tid. Og så skete ulykkende stormvejr ved Varberg der ved kyst, og han faldt over bord, og de ikke fik ham op. Ja. Så det var jo svært. Margrethe Bohr, det er jo ingen hemmelighed, at de er 90. Synes de, verden er gået frem eller tilbage i deres lange liv? Jeg synes, den er meget forandret. Jeg synes, når man tænker på de her altså 90'erne, altså hjemmene er så forandret, det er forandret, ikke? Samfundet er forandret. Der er jo sket mange gode ting, mange fremskridt, altså. Men der er også ting, synes jeg, som når man er så gammel som jeg, man ser på med sådan lidt bekymring, netop hjemmene. Hvor den kan det. Det er også, ting bliver overdrevet, så kommer det gode ud af, at kvinderne skulle ud og have en uddannelse. Men pludselig så skal kvinderne arbejde hele dagen, så kan de jo ikke passe børn og tage sig af dem eller sådan. Det bliver et andet samfund. Jeg siger tit, jeg vil så gerne vågne op om 100 år og se, hvad man så har fundet frem til. om så er gået noget af tilbage igen, eller det ikke er det. Det er en stor forandring. Der er sket en stor forandring i min levetid, det synes jeg. Meget godt. Men også noget, som er svært, netop som bliver overdrevet. Det er man altid tilbøjelig til, tror jeg, at overdrive fremskridt.